Den putter vi ned i vores foodprocessor. Og så tager vi mel. Vi fylder en kop op. Det er cirka 200 gram, vil jeg tro. Sådan der. Ned i processoren. Ned til bageren. Sådan der. Og vi tager lige en halv kop vand. Sådan der. Vi putter lige noget. Skal have. Den er svær den der. Ja. Så 2 spiseskefulde eller teskefulde bagepulver. Så kan vi lave en snydepizza. Det er det, der skal få det til at hæve. Lige lidt salt. En halv kop med vand, og der tager vi lige det halve, den halve kop, vi starter med. Sådan der. Lidt olivenolie. Så. På. Og så kører svinet. Så kommer jeg tættere på. Se. Den ser lidt tør ud. Den skal lige have så meget, at den slipper. Se, nu begynder den at slukke dernede. Nu er det ekstra, så er det klar. Sluk. Så ser vi her resultatet. En pizzadej, som er lidt klistret endnu, og det sætter vi over på et bord med mel på. Så er pizzaen kommet over på et meldækket bord. Så er det bare om at få den rullet ud, og den er sådan dejlig elastisk. Altså. Det er ligesom vi gerne vil have den, uden at være for mel eller noget. Så nu skal vi bare lige have den rullet ud. Sådan. Jeg tager lige en ruller. Det har vi, hvor har vi sådan en? Det har vi her. Et eller andet sted. Der. Hvis man ikke har sådan en ruller her, så kan man jo egentlig bare bruge en flaske. En rødvinsflaske eller en olivenolie. Så er det bare at rulle. Jeg synes, det begynder at være at ligne noget. Så må jeg sørge for at have godt med mælk på bordet. Og så skal den rulles ud, så den vil være 1 cm tyk. Så vi vil ikke have sådan en deep pan pizza. Det skal bare være en italiano. Så. Så er den rullet ud. Nu har den her pande stået til lidt opvarmning. Nu får den lige fuld skrue på. Vi skruer helt op på den. Sådan. Så skal vi lige vente på noget varme på den. Vi giver den lige lidt olivenolie. Sådan der. Så skal den lige varmes op. Og så kan vi lige gå over til vores pizza igen. For den skal vi jo sådan set få til at få en diameter, der er lidt større end panden. Så den skal lige lidt op.
har været lidt svært her at få den over på panden, så vi må prøve at se, om vi kan lave et tricks. Skal jeg huske, hvordan fanden jeg folder det tilbage igen. Sådan der, så skal den ud sådan der. Okay. Så prøver vi at gå over til panden. Så er det bare lige op ad væggen med den. Jeg tror, at den hver pizzabager, han vil korse, når han ser min pizza her. Sådan. Så skal den sådan set lige stå og blive ristet på bagsiden. Alt imellem, så skal vi faktisk have lavet en tomatdressing. Så skal vi lige have lavet tomattoppingen der, og en dåse tomater. Gerne økologisk. Ned i processoren. Vi kommer lidt blade ned, oliven, eller slår lidt basilikon. Lidt salt. Lidt peber. Lidt olie. Og en anelse balsamikum. Sådan der. Meget lækker det her balsamikum. Og finder vi låget, som er her. Så kører vi den her igennem. Så skal den lige have lidt krydderi. Vi tager et par hvidløg. Bare med skrald og hele dynen på. Bare ned med den. Så har vi en hjemmelavet tomatsauce. Fantastisk. I vores pizza, om den har fået, om den er blevet brudt i bunden. Jeg begynder at tage lige så stille form, fordi så kan vi jo putte den i vores grill. Vi får lige fat i vores hjemmelavede tomatsauce, som vi lige har. Det hælder vi over. Det kan lige starte her. Det her kan man jo gemme i køleskabet. Og så har man faktisk tomatsauce, en pasta, et eller andet ret. Men nu deler vi de der lækre sager hjemmelavet. Så allerede rimelig lækker ud. Sådan der. Vi holder det enkelt, så vi har noget ganske almindelig pepperoni. Så laver vi sådan en form for salami pizza. Sådan der. Kører lige en tur rundt. Chip. Chip. Så. Sådan. Fantastisk. Jeg giver den noget ost. Mozzarellaost. Bare lige sådan flå den i sådan nogle små stumper. Sådan. Skal vi lige give den lige. Det bliver en luksuspizza. Så vi kan ikke rigtig spare på den gode ost. Sådan der. Det tror jeg måske godt nok. Og så giver vi den parmesanost. Og så den faktisk skal være klar til at komme i ovnen. Så skal den bare lige have parmesanost også. Bare lige revet det henover her. Godt med ost her. Jeg kan høre, hvor det syder og bobler. Den har det godt. Sådan der. Og så det sidste, den skal bare i ovnen.
6 minutter herinde i ovnen, og så er den klar. Jeps. Så er pizzaen klar, og jeg har kommet lidt frisk mozzarella på, som gerne lige så stille skulle smelte, mens man lige står og gør den det sidste færdigt. Nu får den lige lidt blade. Lidt basilikumblad. Bare lige for at få det til at se lidt lækker ud. Og så lidt olie. Bare lige sådan lidt. Pist og pist. Så. Så skal vi lige have den over på et bræt. Så er vi her. Så er vi ved at være klar. Vi skal lige passe på med at røre ved håndtaget. Det har jeg lært af erfaring. Den er jo brandvarm, det her håndtag. Snydepizza på stegepanden, lavet i en foodprocessor. Velbekomme.